Jo, hvad sker der på UDPMI her? Mere undergrund. Jeg skal se dig nede i kommentarfeltet. I skal støtte det her, så vi kan keep it going. Hvis du er undergrundsartist, hvis du er dygtig, så skriv en DM på Instagram, så kan det være, at vi kan sætte en aftale op. Lad os se på det. Derido. Af hvad jeg kunne se den anden single. Han havde en single, der hed Oh No. Nu har han en single, der hedder Boom Pow. Og Oh No har faktisk fået 10.000 kliks. Det er sygt nok. Jeg håber, at det er ægte kliks. Altså, vi lever også i en tid, hvor folk kan finde på at købe kliks og sådan noget stadigvæk. Like, hvad fanden sker der? Og den er produceret af Jens Stewart, så jeg går egentlig ud fra, at den er indspillet i hans Vibe Studio. Coveret ser ret fedt ud. Om det er noget flot Photoshop eller andet, om det er nye tider, du ved, AI eller andet hurtigt. Det kan jeg sgu ikke se, men det ser fedt ud. Jeg kan godt lide det. Man kunne måske have gjort lidt mere ud af, at teksten lignede noget, der passede på flaget. Altså sådan passede på flaget, som var altså en del af flaget, i stedet for man kan se, at det bare er sådan, du ved, hurtigt skrevet ind på computer. Men et step up i forhold til mange af de andre covers, vi ser, det vil jeg gerne sige. Derido, lad os høre det, mand. De har brug for salver, de har brug for plaster. Trommer vi satser, alt for de knaster. Hele det haster, kan ikke mærke sanser. Sur røg ind, helt dybt i mine lunger. Puster ud af mund, for mig selv søger rum. Den her livsstil, ja den gør mig sgu dum. Du kan give en grund, så skal jeg nok blive ond. Husk i mit dør, satan der visker. Okay, så lad os tage fat i nogle andre ting nu. Fordi for eksempel det her med, at der i beatet er nogle trommer, der sådan ændrer sig. Og så ændrer hans energi sig samtidig med. Det er noget, flere rappere skal øve sig på. Det der med at følge med på, hvad der sker i beatet, det kan jo også godt være, at det har været omvendt. Altså, at han havde en energi, og så har produceren sørget for, at det matchede med, hvad der skete i beatet. Det ved jeg ikke, hvilken af delene, der kom først. Jeg synes bare, at det lyder godt på en sang. Og hvis det er sådan, at det ikke er barsene, der sådan wower dig, hvis det ikke er, fordi det er temaet, der sådan wower der. Fordi jeg vil sige, igen har vi fat i en sang, hvor vi har hørt mange af de her ting her før. Så gælder det om at prøve at finde noget andet, man kan værdsætte. Fordi det er ikke lige umiddelbart tekstuniverset. Det er førstehåndsindtrykket i hvert fald. Men hvad er det så, Rido har energi og sådan noget der? Lad os se. Find mig, lov at finde dig, han vil fælde mig, det er fordi Rido, han er svindler. Pengene jeg fisker, hashen jeg mixer. Bad boys for life, in the night they all hide. Catch me outside, du bliver rå som Prince Light. Når vi tight, snakker vi bitch fight. Nej. Det der stykke der, bad boys for life, ned til omkvædet, det var sgu kritisk. Også det der med sådan, hvorfor der skal være så meget engelsk. Og heller ikke når det lyder ikke sådan 100% naturligt. Wow. Ja, vi kender kun til rav, penge i forskellige fag. Brager ind med et brag, boom, bow. Der bliver sendt ligesom bag, de køber tænker wow. De der køber tænker wow, boom, bow. Ja, vi kender kun til rav, penge i forskellige fag. Brager ind med et brag, boom, bow. Der bliver sendt ligesom bag, de køber tænker wow. De der køber tænker wow. Rapper i en boks, men tænker. Okay, vi har lige fundet det bedste element i sangen. Fordi jeg synes faktisk, at omkvædet fungerer 100%. Jeg kan så nemt forestille mig at stå og rappe det her til en koncert, og det kommer til at give så meget energi i salen og sådan noget der. Så kæmpe skud til Rido for det omkvæd der, fordi det er fucking fedt. Jeg er lidt nervøs for andet vers. Men lad os høre det. Rapper i en boks, men tænker ud af boksen. Løber med bolden, fold mig hen ved fronten. Vi var børn, men nu er vi voksne. Efter profit, ja vi er ude efter indkomsten. Læg noget skjul, my friend, der må trapper. På hele dagen forsøger vi ser cracker. Se mig nu, jeg er en band, hvad en rapper. Lad dig gæst. Ikke noget skjul, my friend, I'm a trapper. På hele dagen for at service her cracker. Oh my days. Lad dig gæst i mund, ingen der lærer. Alle under ven, ingen der hover. Stræk for min ven, mens de andre de sover. Hvis du giver mig spillet, så pengene mi svager. Ja, så pengene mi svager. Ude efter ops, kald det opsparing. Ude efter penge, kald det forretning. Fjern dig for vejen, hænger ikke med en tegning. Nej, hænger ikke med en tegning. Ja, vi. Se, der var det lille stykke ned til omkvædet jo meget bedre end i første omgang. Men hey, lad os lige slutte af med at høre det der omkvæd igen, for det fungerer.
Let's fucking go. Hænger ikke med en tegning. Nej, nej, hænger ikke med en tegning. Boom, pow. Ja, vi kender kun til rav. Pengens kæft, bag, brager ind med brav. Boom, pow. Der bliver sendt ligesom Audi. Køber, tænker, wow. De der køber, tænker, wow. Boom, pow. Ja, vi kender kun til rav. Penge i forskellige fag. Brager ind med brav. Boom, pow. Der bliver sendt ligesom Audi. Køber, tænker, wow. De der køber, tænker, wow. Altså, sangen har potentiale på grund af omkvædet. Omkvædet redder sangen, ærligt talt. Gå ind og tjek den ud, hør den sammen med drengene. Du ved, hygge med den i bilen, du ved. Ja, altså, jeg glæder mig til at høre det næste, og jeg skal faktisk lige have tjekket den her, der hedder Oh No, ud også, du ved. Altså, jeg skal se, hvad kan han ham her, Rido her. Jeg synes, det er sjovt nok, og jeg håber, at han bliver ved. Og at han forfiner det, fordi der er jo også nogle elementer, som er... Der var også nogle ting i andet vers, hvor flowet ikke var helt skarpt og sådan noget der. Ja, men altså, skriv, jeg synes. Young Rido med energien. Vi ses snart igen selvfølgelig. Peace.